Hej alle sammen! Ja, jeg skal lige lave noget mad, men jeg vil lige fortælle jer en ting. På lørdag, der holder Maze og Nordic Open. Det er det her, jeg skal have spist. Lækkert. Nej, på lørdag, der holder Maze og Nordic Open, de holder meetup, og det foregår her i Odense. Og det er på noget, der hedder Slagteriet, der ligger på Rugårdsvej nummer 5. Jeg har lagt et link til det hernede i beskrivelsen. Det starter kl. 12 og slutter omkring kl. 15, tror jeg det er. Og jeg kommer også derned, og nej, jeg er ikke med i hverken Nordic Open, eller jeg er heller ikke med i Maze. Men jeg kommer derned for at hilse på dem, og jeg håber, der vil være rigtig mange af jer, der også vil komme ned og hilse på dem. Og hvis I har lyst til det, så er I selvfølgelig meget velkommen til at komme ind og hilse på mig også. Men jeg håber, I vil støtte op med arrangementet. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til det. Jeg har snakket med et par andre YouTubere også, og hørt ad, om de kunne tænke sig at følges med mig dernede. Og det håber jeg, de vil. De vil ringe her senere på aftenen, så lad os se, om det ikke bliver nogle stykker, der lige kommer valsende dernede også. Men ja, jeg håber, vi ses på lørdag, og så ellers så må I have det rigtig godt. Hej!